Jo allesammen, der har man her, og det er længe siden jeg har lavet en video, men jeg håber at I vil blive glade for den her video jeg kommer til at lave nu. Så, det der er sket i de seneste par måneder, det er en del ting, og det er også en af grundene til hvorfor jeg ikke har lavet en video. Og problemet har været at lige nu så er jeg i gang med at lave de her to videoer. Det ene det er Gamescope videoen, det andet det er Narcon videoen. Jeg er så småt ved at gå i gang med at lave de der videoer der, men problemet er mere at jeg ikke gider bruge Sony Vegas. Og lige nu er jeg i gang med at eksperimentere med Lightworks og HitFilm programmerne, som, hvor begge to de er gratis. Og jeg regner nok med at bruge HitFilm programmet, fordi det er nok den der er lettest for mig også at bruge. Men uanset hvad, så er det prøver jeg at gå i gang med at lave nogle videoer. Og siden det er det mest et hobbyprojekt, så er det ikke fordi jeg får tjener penge på det eller går så meget op i det som jeg regner med at gøre. Men i hvert fald uanset hvad, så er det, at i de seneste par måneder, der er der sket en del ting. For det første, så er det faktisk, at jeg er blevet formand for Animekita, som er en anime-organisation, forening, i Aalborg, hvor vi laver forskellige anime-begivenheder, eller events, som nogen kalder det også. Og hertil, der siden jeg er formand, så er der rigtig mange ting, jeg skal holde styr på. Lige nu, så er vi i gang med at arrangere Anime Kitacon, eller Kitacon 2018. Og der er der også rigtig meget planlægning at gå igennem, så derfor så kan det godt være lidt svært at lave nogle videoer her. Men jeg håber i hvert fald, at jeg kan få mulighed for at lave nogle flere videoer og omkring Anime Kita. Eller generelt, så synes jeg, at I burde tjekke Facebook-siden ud, som hedder bare Anime Kita, så I kan prøve at tjekke den ud. Der poster jeg regulært forskellige ting, så hvis I er interesseret i det, så kan I tjekke den ud. Derover så er det, jeg har skolen, og hertil, der har den været lidt mere fleksibel med skolen, synes jeg. Fordi den måde, skolen fungerer på, det er, at lige nu, så er det, vi har haft omkring i første omgang en frontend udviklings, kursus, hvor vi basically lærte HTML, CSS og JavaScript og jQuery og nogle andre ting. Men det var sådan meget åbent kursus, hvor jeg så sidst enden fik mig selv til at lære Vue.js. Og Vue.js det er basically en af de her frameworks til frontend programmering, som er skrevet i JavaScript. Og jeg har lavet det sammen med en af mine venner, som hedder Thomas, og derudover så fik vi faktisk lavet vores AnimeCons hjemmeside, som I kan tjekke lede beskrivelsen på. Den er ikke 100% færdig endnu, fordi jeg mangler stadigvæk at ændre i designet. Jeg er ikke en designmand, men uanset hvad, så regner jeg med at blive færdig med den på et eller andet tidspunkt, når jeg får mulighed for det. Så det var i hvert fald den del. Og så nu er jeg, har jeg haft omkring interface design, som snakker omkring, hvordan interface det skal laves. Og det er sådan et meget mere abstrakt niveau, hvordan brugerne de går igennem min hjemmeside. Sådan noget som, der er sådan en måde, hvorpå at folk læser en hjemmeside. For eksempel er der sådan en F-metode, der er en Z-metode, hvis man tænker på, hvordan hjemmesiden er struktureret på den måde. Så man kan sætte den op på de forskellige måder. Og derudover så er der også web-apps og programmer, man kan sætte op baseret på interface design. Sådan at brugerne, de er i centrum. I hvert fald det er nogle af de ting, jeg er i gang med at lave. Og derudover så er det vi i gang med at have omkring development environment, hvilket handler omkring det siges, altså for eksempel sådan noget som Visual Studio, code, hvordan man sætter en udviklingsmiljø op, altså sådan noget som programmer, hvordan man programmerer i det her udviklingsmiljø. Personligt så synes jeg det er lidt underligt, jeg har om sådan noget der, men det giver også god mening, fordi i klassen så har vi to typer personer. Det ene det er datamatikerne eller AP Computer Science, og så har vi multimediedesignerne. Og multimediedesignerne har jeg jo ikke programmeret før, så de har haft rigtig meget omkring interface design, hvilket vi datamatikere ikke har haft. Men dem som ikke har haft omkring development environment, det er multimediedesignerne. Så der er sådan en meget mærkelig blanding lige nu. Og derover så er det vi i gang med et projekt, altså et vores semesterprojekt.
Og den er også meget åben. Du kunne basically lave whatever you want. Du kunne lave en webapp, du kunne hvor at du, hvad det hedder, udvikler på webapierne, laver et eller andet. Du bestemmer selv programmeringssprog, du bestemmer selv udviklingsmiljø, du bestemmer selv, hvad det vil lave i virkeligheden. Hvilket er meget fint faktisk. Det giver en form for frihed. Men lige nu, så er det jeg i gang med at programmere i ASP.NET Core. Og den er meget besværlig. fordi, grunden til at vi gør det her, det er jo fordi en af mine venner, en af mine kammerater, som er med i projektet i gruppen, han arbejder med Mac, og Core, den er rimelig god til at være multiplatform, eller det er multiplatform. Ergo at almindelig ASP.NET, MVC for eksempel, det er kun Windows, mens at Core, det er til alle platforme, så du kan udvikle i alle platforme med den. Jeg har dog haft problemer med den, og vi er i gang med at lave sådan noget authentication med JSON Web Tokens, eller JWT for Core. Og det er sådan noget, jeg selv, sammen med mine gruppemedlemmer, har bestemt os at gå i gang med at lave. Derudover så er ideen, at det skal være en form for LinkedIn, vi kommer til at lave. Jeg vil ikke afsløre alt for meget, fordi vi ved ikke, hvor meget ambitionsniveau vi har med det her. Så det er sådan en form for LinkedIn-klon, hvilket er fair nok også. Det er mest, grunden til, at vi laver det her, det er mest for at, for mig selv i hvert fald personligt, det er for at lære Angular, JS, eller ikke JS, bare Angular generelt, i frontenden. Det er den her gang med at lære, plus Core. Og de to, de er ret svære at lære, synes jeg. Jeg har dog haft lidt erfaring med Vue nu, som har den her component architecture, hvilket jeg vil anbefale jer at kigge på, hvis I ikke har haft omkring frontend udvikling. Så der sker rigtig meget lige nu, og derudover så er det, at en af mine venner, roommates, en af mine mors venner, han bor her, fordi, ja, det er en længere historie, men han bor her, så jeg har ikke haft tid til at lave en video, fordi han hele tiden er her, og nu kan man så spørge, om jeg skulle lave en video sammen med ham, men det tror jeg ikke er en god idé, fordi det er ikke så meget relevans med det her. Men uanset hvad, så sker der rigtig meget i mit liv, og jeg er også været til CodeCon faktisk også. Hvor jeg også reklamerede for Anime Kita. Og jeg må indrømme, at jeg virkelig har haft lyst til at lave flere videoer, men problemet har bare været, at skolen der har virkelig gået mig på, og det har virkelig været stressende for mig at holde styr på forskellige ting. Og derover så står jeg også i en sådan dum situation, hvor det var meningen, at jeg skulle have haft depositummet tilbage fra da jeg boede i Ringsted. I kan se en anden video om det, men jeg betalte 10.000 kroner i depositum for at bo i en værelsessted i Ringsted, og det kostede så meget om måneden, og jeg betalte 10.000 kroner i depositum, og jeg fik dem aldrig tilbage. Så jeg har mistet 10.000 kroner. Jeg kan ikke komme i kontakt med dem. Jeg har prøvet at kontakte whoever, men der er ingen, der gider hjælpe mig med det. Og hvis nogen af jer gider hjælpe med dem, så vil jeg være glad for det. Men lige nu så har jeg ikke haft penge til at kunne lave noget ordentligt overhovedet. Så det er bare et kæmpe problem for mig lige nu. Men uanset hvad, så håber jeg, at jeg kan få det depositum tilbage. Noget af det i hvert fald. Altså, jeg vil gerne, jeg har betalt 10.000 kroner, det er ikke lidt det der. Og det har bare gjort, at jeg virkelig har været stresset og irriteret over, at jeg ikke kunne bruge de 10.000 til noget overhovedet. Og udover det, så skylder jeg også SU, fordi jeg har fået for meget SU, åbenbart. Kæmpe problem med der også, men jeg har bare ikke penge til at kunne lave noget ordentligt mere. Men ja, så jeg tror ikke, der er mere i det. Og uanset hvad, så er jeg glad for, at I har hørt med på mine videoer, og jeg håber, at I vil høre med på mine fremtidige videoer. Og jeg har et andet projekt, og det er også meningen, at jeg skulle lave gaming podcasts, men jeg ikke har lige mulighed for at sætte det ordentligt op. Og derudover, så har jeg i gang med at ligesom at sørge for, at jeg kunne lave en gaming podcast med nogen lidt mere omkring anime. Men det har jeg ikke haft tid til, så der står sådan en situation, hvor jeg tænker lidt, jamen jeg kan ikke gøre så meget andet end at bare prøve på at sætte noget op. Så den sidste ting, som jeg også gerne vil have, at I hjælper mig med, det er en underskriftsindsamling, som jeg håber, at I vil kigge på og underskrive, hvis I bor i Nordjylland. Sagen er den, at der er en animefilm, der hedder A Silent Voice. Virkelig god film.
som kommer i biograferne i Cinemax, så i København, Odense og Aarhus. Der kommer de ud, og det bliver vist i biografen af Silent Voice i Cinemax. Men problemet er, at for os i Nordjylland, der skal vi rejse til Aarhus for at kunne se dem. Hvilket er lidt problematisk. Man kan godt tænke, ja, du tager bare et tog, 50 kroner, orange billet, bla bla bla. Men det er stadigvæk dyrt for folk, der bor i, hvad hedder, Nordjylland. Altså, hvad hedder det, for eksempel i Skagen eller et eller andet. Ikke fordi jeg tror på nogen anime, folk kunne bo i Skagen, men pointen er mere, hvis folk bor længere op i Nordjylland, Frederikshavn for eksempel, jamen, så er det meget svært for dem at tage til Aarhus for at se en film, og så tilbage igen. Så jeg har lavet den her underskrift til en samling, som handler om at få A Silent Voice i biffen, hedder den, i Aalborg. Så der kommer en link ned i beskrivelsen til den, så til jer, som bor i Nordjylland, jeg vil så meget gerne have, at I underskriver den her. Fordi så kan det være, at jeg kan overtale biffen, eller nogle andre, som kan have en indflydelse på biffen, til at faktisk at vise den i Aalborg. Det er lige nu an på 41 underskrifter, men jeg vil gerne have, at så mange som muligt underskriver den her. Og det skal helst være dem, som faktisk er villige til at tage i biografen i Aalborg og se den. Fordi hvis folk ikke kan tjene penge på den her, jamen så er det klart, at de gider at blive vist i Aalborg. Og det er det, jeg gerne vil have, at biffen de ser på den her underskriftindsamling. Det er, at folk, som er villige til at tage i biografen og faktisk se den. Fordi så er det, at biffen de tænker, okay, man kan faktisk tjene penge på det her. Men lad os prøve det ad. Og det er det, jeg gerne vil have, at vi kommer til at have i Aalborg. Ja, der kommer længe i beskrivelsen til alle de ting, jeg har snakket om. Jeg håber, at I vil underskrive den, og hvis I ikke bor i Nordjylland, eller ikke kommer til at se den i Aalborg, jamen, så beder jeg at snakke med jeres venner om det, sådan at dem, så det kan spredes lidt mere ud til folk i Nordjylland. Sådan at, hvis I kender nogen i Nordjylland, så send det til dem. Få dem til at underskrive det, hvis de er interesseret i det her. Fordi det, mit barndomsdrøm har altid været og få mere anime i biografen, fordi det er en perfekt måde at give de her penge tilbage til dem, som skaber de her fede animefilm, og jeg håber, at de kommer til at kunne tjene penge på det på den måde. Men det er en anden snak for en anden gang, og ja, igen, tak fordi I har hørt med på mine videoer, tak fordi at I vil støtte mig. Og jeg håber, at jeg kan få løst de her problemer, jeg har i mit liv. Ellers så håber jeg, at I vil have en awesome, awesome jul og godt nytår. Selvfølgelig, der er måske mere end måned til. Men uanset hvad, så ved jeg ikke, om jeg kommer til at lave en video bagefter. Men nu ser vi. Og hvis I kan lide sådan nogle typer videoer her, jeg laver nu, jamen så skriv endelig ned i kommentarsektionen, eller giv den et thumbs up. Og ja, så håber jeg, at vi ses til næste gang.